Så er vi kommet i Zoom, mig og Lauke. Ja. Silla er her også. Ja. Så ja, nu skal vi kigge på nogle dyr. Lad os gå i gang. Ja. Du må røre dem. Du må ikke røre dem. Jeg tager et billede. Lige her bagved mig, der er der nogle røde fugle. Og de er ret seje. Nu står vi ved løverne. Selfie! Og chill. What? Så meget Lauke, vi kommer ned i noget vand. Vi løb lige efter isbjørnene. Nu er de forsvundet. Ja, så chiller jeg med isbjørnen. Der var den. Det er isbjørnen. Ret crazy, hva'? Men ja, nu går vi videre. Yes, nu går vi hen og leger ind hos bjørnene. Yes. Yes, mand. Jeg er inde med bjørnene. Hvad skal vi nu? Oh, jeg kan kravle, Lauke. Jeg kravler ligesom en bjørn. Så ja, skal vi gå videre? Vi går videre. Yes, som I kan se, så vi kommer hen til bjørnebrødrene. Det er ret lækkert, det er Kenai og alle dem der. Det er ret famous. Nu har jeg lige mødt Silke her ved bjørnene. Ja, det er mine... Hvad fanden hedder det egentlig? Det er din yndling. Nu er vi på vej over til elefanterne. Det bliver ret lækkert at se dem. Der er en elefant. Der er her meget kunst herinde i Zoo. Vildt. Nu går vi videre. Vi har dyrene fodret. Yes. Og vi glæder os. Hende vi er ude nu, hun hedder Bajke. Bajke, hun er 17 år gammel, og hun er født her i Zoologisk Have. Hun er faktisk mor til de sidste to, vi har herinde. Nu går vi ind i den hvad? Den lever nat. Vi skal rundt om. Jeg ved ikke helt, det er ret uhyggeligt. Skal vi gå ind? Vi går ind. Kom, gå ind. Okay, der er helt mørkt. Oh shit. Du kan nok ikke se mig. Nu er vi inde i den levende nat, og det er sindssygt crazy uhyggeligt, mand. Ved I, hvad jeg lige har fundet? Jeg har fundet døde fisk. Det ligner noget, jeg kunne fange. Prøv at se, ikke? Prøv at se. Den er dernede. Det er så en sølvøv. Nu skal vi ind og besøge Laukes familie i primaternes verden. Det var godt nok skuffende at være herinde. Der var ikke rigtig nogen aber, vi sådan kunne se ordentligt. Vi går bare udenfor. Ja, vi går udenfor. Nu er vi gået udenfor, og der er sprængfyldt af aber. De er over det hele. Det er crazy. Det lyder som to aber, der er i brunst. Hvad er meningen? Nu til det, vi har glædet os meget til. Det er tropesuge. Yes! Nu er vi så ankommet til de der chimpanser. Nu er vi kommet ind i junglen. Jeg laver parringskaldet. Nu skal I se noget crazy. Det er totalt ligesom i River Monsters. Det er en undervandisk slange. Den er farlig. Det er crazy. Hvor kæft hvor følte jeg mig som Jeremy Wade der. Hvor kæft hvor er det crazy. Totalt ligesom i River Monsters. Der er en fisk. Jeg har slået mig ned her ved siden af en fisk. Vi hygger, og det er faktisk en sølvdollarfisk, som kan være op til 14 cm lang. Den kan veje mellem 18 til 20 gram, og den ligger ca. 2.000 æg, når den fodrer. Er det ikke crazy? Prøv at se, der er en gul frø. Crazy.
Må se fuglen. Den er rigtig flot. Det er en purpur taga. Så ved I det. Yes, man. Jeg fandt den der fugl. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men den er fandme crazy. Det hedder en kæmpe tukan. Så, den har hoppet lige. Yes, så er vi i gang. Nu skal jeg holde en ord. Den er rigtig... Ej. Men det er ikke mor, det er en larve. Det er en larve. Vi kalder den bare... Må jeg godt gå over og vise den til kameraet? Ja. Prøv at se kameraet. Den kilder herre meget. Så skal du prøve en af de store, det kilder mere. Ej. Ej, du tager den hurtigt igen, ikke? Ja, ja. Jeg er under din hånd, hvis det er. Ja, okay. Jeg tager nu. Ja. Nu holder jeg en kæmpe larve. Det er ret crazy. Nu får du den altså lige igen, fordi... Nu kommer vi ind til sommerfuglene, og vi er på jagt. Der er slet ikke nogen sommerfugle. Der er krokodillen, og den er farlig. Fuck, hvor er det farligt. Jeg står så tæt på en krokodille. Jeg kan næsten røre den. Fuck, hvor farligt. Vest er fandme farligt, mand. Væk fra den. Og hen til tigeren, og den er lige der. Nede. Og kæft for den flot. De er meget farlige, og den har engang spist en rigtig mand herinde. Nu drikker tigeren vand, fordi ellers så dør den nok på et tidspunkt. Crazy. Nu er vi gået hen til leoparden, fordi den er rigtig, rigtig, rigtig flot. Men den er bare rigtig, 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 rigtig kedelig. Så vi går videre. Yes, vi er kommet i børnesuge, og vi er ved flodhesterne. Det er lækkert. De soler sig, og der er også gazeller. Så er vi kommet til girafferne. Og zebraerne. Det er lækkert. De hygger sig. Fuck, hvor crazy. Vi er lige kommet til en vildkat. Og det er pænt crazy dernede. Fuck, hvor uhyggeligt. Og nu er vi ankommet til det sidste dyr i zoo, vi mangler at se på. Pingvinen. Så går vi i gang. Så er vi simpelthen bare så yndige. Hold da, maglemander. Meget lyserød. Ja. Vi har haft en rigtig god dag i Suge. Det har været rigtig hyggeligt. Tak for turen. Det var rigtig rigtig.